3 cheeseburger, tror jeg. Det er McDrive. McDrive. Jeg tror, det er det der bestem her. Kig lige på folk bagved. McDrive. 3 cheeseburger. Jo. McDrive. Nej. Det er McDrive. De har tilbudt 2 cheeseburger plus en stor sodavand. 2 cheeseburger plus en stor sodavand, der er tilbud. 30 kroner. Helt sikkert. Ja. Velkommen til McDonald's. Der går lige et øjeblik. Velkommen til McDonald's. Jeg beklager, at du kan have hjemme. 2 cheeseburger og en stor sodavand. Ja, hvad for en sodavand skal det være? Right? Ja, det er det sådan. Ellers tak. Så skal jeg blive på for noget. Frimaren. Jo. Så er der sgu McDrive, helt sikkert. Ja. Ja, for helvede, jeg flyver nu. Ja. Ja, jamen jeg skal jo betale. Jeg skal jo betale for det, jeg har bestilt. Jeg skal jo betale for det, jeg har bestilt. Nu er det ikke. Vil du ikke bare komme ind i stedet? Nå. Ja, det var så McDrive.